Hej, jeg hedder Peter. Jeg bor på Kallavgård, som er et bosted for mennesker med forskellige former for sindslidelser. Lige nu er vi 5, der bor sammen på gården. Udover at blive bedre til at håndtere vores liv, så lærer vi en masse ved at have forskellige arbejdsopgaver i løbet af dagen. Her får I et lille indblik i en mandag i mit liv. Jeg plejer at vågne mellem klokken 7:30 og 8. Så går jeg på toilettet og gør mig klar til mandagens opgaver. Vi har et fælles køkken, og jeg laver selv min morgenkaffe. Jeg kan godt lide at bruge lidt tid for mig selv hver morgen, inden jeg går i gang med mine opgaver. I dag er det mig, der skal handle ind sammen med Christian, som er ansat i bostedet. Indkøb er en opgave, som vi skiftes til. Det er en hyggelig god tur fra gården og til dagligbrugsen, hvor vi handler ind rigtig meget. I dag har vi flasker med, som vi afleverer i automater. Pengene går til en fælles kasse, så nogle gange køber vi is eller morgenbrød osv. På den måde får vi alle sammen glæde af pengene, og så ligger flaskerne ikke bare og flyder. Vi skal jo alle sammen tænke på miljøet. Det er uafgjort mod Vilborg, mand. I dag er hestene ude på folden på en af nabogårdene. Det er nu meget hyggeligt lige at stoppe og hilse på dem. Når vi kommer hjem igen, skal varerne og vognen på plads. Christian, du skal lige køre vognen over, så du kan komme i gang. Hvad nu? Hvor griner du? Passer dit filmeri? Jeg ryger som regel en halv smøg om formiddagen ude på terrassen, hvis altså vejret er til det. Bagefter har vi morgenmad, hvor resten af dagens opgaver fordeles. Ja. Hvad har du på havn? Jamen, jeg vil lige ned have over på grunden, så vi kan ikke passe I dag har jeg maddag sammen med Julie, og vi skal lave koteletter i fad med ris til.
Borddækning hører med til opgaven, så der er nok at se til. Vi er jo mange mennesker, som skal spises af. Jeg har også rengøringstjenesten på badeværelset. Det skal gøres grundigt, så der er pænt og rent. Så er lige for at få alt det skum væk. Og så pusser. Bagefter rydder jeg op på værelset og tør bordet af. Om fredagen gør jeg hovedrent på mit værelse. Jeg har et mål, som går ud på, at jeg skal tabe mig og derved også få et bedre liv. Derfor dyrker jeg en hel del motion. Jeg går i et træningscenter tirsdag og torsdag. Herudover løber jeg mandag, onsdag og fredag og cykler 13 km på alle hverdage. Der går sikkert ikke lang tid, før jeg er lige så tynd som en nål, eller som Christian. Jeg har over nogle år tabt 33 kilo, og jeg kan tydeligt mærke, at jeg får det meget bedre, når jeg dyrker motion. Tak fordi du kiggede med, og husk, at du vælger selv, hvordan du vil leve dit liv. Så tænk dig rigtig godt om.